Alright, hvad så alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. I dag der bliver det endnu en GTA RP video, fordi de tog sindssygt godt imod den sidste video. Og den her video, den er også mega sjov, hvis I spørger mig. Jeg går simpelthen for at være en politimand til at være kriminel. Så det skal nok blive interessant, og der er kommet nogle rimelig sjove chancer i videoen, synes jeg i hvert fald selv. Så håber jeg også, I synes, men i hvert fald vil jeg ikke snakke så meget mere. Lad os komme direkte ind til videoen. Få noget mega fedt RP. Der er åbenbart bandekrig herinde nu, så jeg skal være ops. Der er drama i gården, som man siger. Ja, det der det er fuld, og han er så stiv, han er. Okay. Der er en, der går rygter om, at, yeah. at Mads Madsen godt kunne blive overtalt til at join dit bander der. Så hvis I ser, hvad der sker, gode sager i dag. Lytter mig, hva'? Ja, man er bare på 0-0. Kom efter dig, mand. Goddag, du. Kan du lige rulle vinduet ned og komme ud og døje din fine dør? Bare det, kom ud her engang. Nå for satan. Goddag, du. Goddag. Hvad har du et kørekort, jeg må se? Det skal jeg mene. Det er simpelthen... Åh, det er sgu dig, Jakob, mand. Dit lille... Nej, ikke noget. Hvad hedder det? Det, du ved godt, hvad de der jakker, de plejer at koste, ikke, min ven? Så vidt jeg ved, så kan man ikke få bedre for dem her. Ja, du er sgu da farvet hår siden sidst, har du ikke? Åh, det er sgu blevet grønt. Det synes du, det er flot? Nej, det synes jeg ikke. Det er lidt en idiot. Ah, men det er fint. Du, yes. Du må sgu hygge dig. Det er godt. Nu skal du lige passe på det der. Pas på. Nå, hvordan, du kan lige komme ud af din der flotte bildør igen. Du må have en fortsat god dag. Du skal lige komme ud af bildøren igen, siger jeg til dig. Hvad nu? Ja, du får lige en bøde på 1.500 for at pisse på offentlig vej. Det er sgu da ikke pisse, det kan på sådan, mand. Er du stærk blind? Ah, den må du længere ud på i landet med. Du kan sgu da se, det kan på sådan, mand. Det der, det ligner fandme den mest mugne Capri-Sun, jeg nogensinde har set. Den nye, den er Lemon Edition, mand. Har du ikke set den, eller hvad? Lemon Edition lige frem. Jeg stopper mig fra fart. Han måler på ham på 90 km/t i 50-zonen. Hvad fanden laver du, mand? Hvad, Jakob? Hvad ved du, hvor hurtigt man må køre i sådan en fin by her? Ja, det ved jeg ikke, mand. Du har kraftigt mig ramt min bil i en fed idiot, mand. Jeg har sgu da ikke ramt dit bil. Hvad snakker du om, mand? Det har du sgu da i mine øjne, mand. Er du fucked up? Ja, det har du. Jeg har fandme ikke i mine øjne. Der har ikke været tæt på. Kraftigt mig blæst af personer nogensinde har mødt, mand. Vi har kraftigt nogle rapper med det hår, mand. Vis mig, hvor jeg har ramt din fucking bil. Sgu da herom, mand. Hvor hen? Den må længere på landet med den der. Kan du bare fisse af med dig, mand? Ja, men, hvor følger du efter mig? Jeg har en måling på dig på 98 km/t i 50-zonen. Nej, du har kraftet. Det har jeg sgu. Du har kraftedeme ikke det, der minder om, mand. Det er jo en overtrædelse på, ja, cirka 100%. Kan du ikke bare fisse ned på politistationen og hive selv i pækken, som I plejer dernede, eller hvad fanden I laver? Nej, det gør vi ikke, når vi er på arbejde. Det er kun, når vi er fri. Okay. Men hvorfor skal du så tæt på mig, mand? Prøv lige at holde den her corona-afstand. Er du fucked up? Skal jeg hoste på dig, eller hvad? Nej, det skal du ikke. Hvad hedder det, Jakob? Jeg kunne godt give dig en bøde på små 5-6.000 og frakende dit kørekort, hvis jeg gad det. Ja, du kan også lade være. Du må køre forsigtigt, ikke? Lad nu være med at overtræde tastet. Næste gang så går den sgu ikke. Ja, du kan shoot mig lang. Ej, tak du. Jeg er ikke til... Nej, det er men... også for sjov, ikke? Hvem er ham, dit ven der? Det kan være fuldstændig lige meget, hvem han er. Jeg har måske en form for klubhus her. Goddag, du. Ja. Goddag, du. Goddag. Åh, ej, for helvede. Og for satan, mand. Jeg har VR-briller på. Der var også en flue. Er det betjent? Hvad fanden står du og laver, homie? Ja, det nej, men det er ham der mongolen følger efter mig, mand. Er det en snot, du står og ryger, eller? Han er snot dum, ham der, mand. Hvad, du har holdt sig måske lidt forrest? Nu er det lige pludselig overtal. Synes ikke bare, du skal køre væk? Mine, ikke? Hold da kæft. Hvor tæt på skal du lige? Fandme en grim hårfarve ham, den her. Hvad var han snakke til ham sådan her? Det er nej, eller hvad? Hvad, snakker du som en robot, eller hvordan? Han er gået til det i 3 år. Det lyder fandme sygt. Tror, I skal være glad for, at jeg ikke anholder jeres ven for at fyre mig en flad. Skal bare lige en kæft og køre, kan du ikke det? Kan jeg også kalde på noget backup, så vi lige kan rensøge jeres skide klubhus, eller hvad fanden I laver det andet? Klubhus, det er fandme ikke klubhus, mand. Når du stærre blinde lejligheder, som var det fremmere, mand. Det er hans søster, der bor der. Må jeg lige låne dig? Er det i orden? Nå, men hvad vil du gerne snakke om? Jeg har hørt lidt rygter jo. Der er lidt rygter i byen jo. Hvad siger rygterne? Altså, jeg ser jo på den dark chat, du ved. Den helt lukkede chat der, dark chatten. Ja, det dark web hedder det, ja. Ja. Jeg hører jo lidt ude i byen, at du søger noget andet. Nå, det gør du. Men altså, du ved, man har jo en fritid, ikke? Det har man jo. Ja, det er jo det. Jeg tænker, du burde komme til en samtale hurtigt som muligt eller et eller andet. En samtale? Altså, er det, skal jeg arbejde i Netto, eller hvad tror du det er? Hvad vil du ellers bare? Skal jeg stikke dig et velkomstkort, eller hvad? Nej, altså jeg tænker ikke, at skal I høre med, om jeg har min straffetest er ren, eller hvad fanden tænker I? Det regner jeg stærkt med, den er. Men prøv at, hvis du lige giver mig dit telefonnummer, så kan det være, at jeg lige giver kan. Ja, hvis du bare lige stikker mig det. Ja. Og så er det 0356. Det er sgu fint, du. Den er oprettet, ja, så giv dig et kald lige, når jeg har fri her om en halv times tid. Ej, det er fuld noise om det her. Den er altså vild, den her. Hænger noget kørekorten. Velkommen til, Mads. God dag. Jamen, tak. Jeg tænker, at vi gerne vil give dig en lille rundvisning. Tænker, at vi lige viser dig rundt hurtigt, hvordan vores sted ser ud, og så kan vi komme herud og snakke bagefter. Ej, det ligner sgu en forladt fabrik, men altså, ja, den kan bare imponere, vent til, du kommer ind på. Bare vent. Hvad synes I, mit outfit, drenge? Det ser godt ud. Ser skarp ud, mand. Altså, det var lidt flottere, mand, så du drager bagefter. Skal du ud og flyve bagefter, det eller? Jamen, det skal jeg sgu. Så er du tørstig? Åh, men jeg har lige fået en lille Jack D. Det er jo rammen, I skulle... Skal vi lige lave en fælles skål, eller hvad? Det kan vi da godt. Ja, men skål på den. Skål på den, du. Og så
her, og så er der selvfølgelig vores private egen lille bar, og så er der DJ-pult her. Hold da kæft, det er noget fra 1980. Ja, det er jo rigtig old school. Så kan vi selvfølgelig holde en masse her, der er en stor scene, og så er der selvfølgelig baren. Så når vi holder arrangementer, så er der her, man køber billet. Det er selvfølgelig kun også der er den ene bande. Jeg tror, det var en motorcykelklub. Det er det også. Ja, det er vi også. Vi er en bande motorcykelklub. Kald os, hvad du vil. Nej, vi har selvfølgelig, vi tilbyder selvfølgelig, at hvis du kommer med ind og trækker imod trøjen, så tilbyder vi selvfølgelig, at du får en super lækker vest, som du selvfølgelig får lov til at bære, så får du selvfølgelig også et våben. Noget at forsvare dig med. Vi alle kører på motorcykler, og du må selvfølgelig godt køre bil. Det er ikke fordi, det er bandelys fra vores gruppe her. Vel, vi har en ting med, at vi kører på motorcykler, så kører vi bare rundt og chiller sammen og ordner de ting en gang, nu skal ordnes og sådan noget. Og har nogle folk til at arbejde under os, for vi laver nogle penge. Hvad koster den kværn der? Den giver vi. Hold da kæft, men det er sgu gammel. Nu tænker jeg bare lige mellem os og mig, altså jeg er jo politimand. Hvordan fanden skal jeg, hvis jeg bliver stoppet en gang, og de ser mig på sin kværn, så er mit job væk. Du kan jo selvfølgelig ikke være betjent, og det er imens, det er nok lidt svært, tænker jeg. Så jeg tænker, at det er noget, du skal gøre op med dig selv, og hvis du virkelig gerne vil det her, så skal du virkelig bare sige, at du måske, det vil ikke gå på førtidspension eller sådan noget, og så... Der er mange flere penge i det, hvad du får nu. Vi har allerede på første dag, har vi fået 11 mand, der arbejder under os. Skide 900 per pose, og vi sælger dem for, hvad er det, dreng, 1800, og så kan du ligesom selv begynde at do the math og regne ud, hvor mange penge det så er. Jeg tror sgu, at jeg er klar til at sætte nye veje. Det lyder rigtig godt. Kan I så ikke sige velkommen til, eller hvordan? Jo, det vil vi da i hvert fald. Velkommen til, min ven. Tak for det. Tak for det. Og nu kender du mig, Mads, efter nogle... Ja, det gør jeg efterhånden. Jeg har nok også... Alf, du stapler kraftet med, mand. Ej, Alf, rolig nu, altså. Du er glad, kan jeg se på dig. Det er en stor dag, jo. Det er en stor dag. Goddag, kollega. Jamen, goddag, kollega. Kommer med en sørgelig besked. Nå, hvad så? Tidligere i dag, der skete der noget rigtig slemt med mit knæ, og jeg er derfor nødt til at gå på førtidspension. Nå. Jeg kan simpelthen ikke... Jeg kan knap nok løbe, men jeg kan løbe 10 meter, så falder jeg nærmest om. Den er da godt nok ikke god. Så jeg kommer egentlig bare for at lægge mit opsigelse. Så kollega, det var det hele. Ja. Kan vi godt lige... Nej. Kollega, du er okay, kollega. Ja, det er okay. Prøv at have din vest, mate. Vi skal over og have din vest. Er der motoret? I er sikre på, at jeg kan beholde min hat? Har du ikke en anden hat i hvert fald? Ja, jeg kan godt kigge. 8 sekunder. Der var ikke så meget frygt, vel? Altså, du ligner på Rubibjørnet, der kommer der og gerne hilser pænt på. Men jeg fik den bare min græn, Oliver. Jamen altså, kan du så ikke gerne have den på, men nok bare ikke lige i offentligheden i hvert fald. Okay. Hvad med den her? Vil du selv blive bange for det der? Jeg bliver ret lidt bange. Ja, okay, men måske ikke lige den. Okay, jeg kigger lige videre. Så er den under motorcykler. Ja. Og så hedder den Nightblade. Kører nogenlunde de der 170, står der. Kan de have nogle penge, dreng? Han skal ikke selv betale, jo. Nej, man kan bare betale, så giver vi ham efter det. Ja, jeg køber lige hurtigt. Se fandme godt ud, mand. Men altså... Skal du lige have en vandpistol eller hvad? Ja, det tænker jeg lige, det er helt gode. Alf, er du mand til det, eller hvad? Jeg fikser. Det siger godt, Alf, mand. Nå, Mads, nu har vi ikke selv rigtig fået gang i sådan noget bankeri. Altså, jeg er selvfølgelig i min tidligere karriere, men... Det siger du ikke? Nej, et par stykker. Jeg ved ikke, hvad tænker du selv om sådan noget bankeri? Er det noget, du har mod på? Tak for det, altså... Du skal jo lære det, kan man sige. Ja, rolig nu, mand. Rolig. Det skal nok gå. Rolig. Hvad fanden skal jeg? Ræk på lige for styr på lort, mand. Prøv lige, tag dig i munden. Tag lige ned i munden. Ja, tak. Politiet. Hold det væk, drengene. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Kør bare. Hold da kæft, så du det? Hvad fanden er det, du laver? Ja, det er selvfølgelig din fejl, mand. Du kører som en psycho, mand. Fortæl ham, Mads. Fortæl ham. Jeg fortæller dig. Hvad er det, hvad han siger? Mads, rolig. Nå, Mads, velkommen ind. Det er selvfølgelig Alfs ydmyg, men utroligt fine sted, han er her. Hold da kæft, det kan jeg sgu lidt, det sted her. Ja, og selvfølgelig, der er en masse alt ved hjertet begær derovre. Vil du nu med ned og se spisesalen? Når du tilbyder det, så vil jeg da gerne med dig noget. Er det her, I sælger også, eller hvad var det, I sagde? Ja, det er. Hold da kæft, mand. Selvfølgelig efter lukketid. Ja, det er klart jo. Han er rimelig lukket ud. Hvorfor med Borte? Nej, det var sgu bare Lars. Ja, hvorfor med god. Åh, tak du. Og nu vil jeg ikke, kan du få noget at synge, eller hvad? Ja, det kan jeg faktisk. Kan du eventuelt på at give et nummer? Selvfølgelig. Der er guitar hele året. Selvfølgelig. Jamen, hvad vil I høre? Knaldrød gummibåd, hvis du kan det. Den kan jeg sgu ikke. Jo, det kan jeg sgu godt, du. Åh, okay, det var godt. Røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald. Røde gummibåd, for det er en gummibåd, rundt for dig. Nej, oh my. Ja, det var vist det, vi nåede for den her gang. Det lød kraftedt med godt, Mads. Puff, hvor kan man fede... Hvem er det, der sidder derinde? Hallo. Okay, hvem fanden er du? Jeg hedder FCK, mand. Hvad fuck siger du? Hedder du FCK? Jeg hedder FCK. Ja, kan vi lige ud med ham der? Ja. Mads, vi er med en grund. Ja, der er vi. Hvis du kommer herop og ser, så kan man ligesom høste der... Udvind... Skal jeg trykke... Skal jeg gøre det?
Ja, du skal udvente, som man siger, og så nu rammer selvfølgelig nogle tæer, så du kan ikke rigtig gøre det vel. Men du kan lige prøve det, så du lige ved, hvordan man gør. Okay, prøv, nu får du lige dagens spørgsmål her. Ole, og du hører godt efter. Ole havde 4 døtre, og de 4 døtre havde en bror. Hvor mange børn har Ole? Kan du svare på spørgsmålet? Hvad fanden skal... Dreng, hvad fuck laver I, mand? Tror I, det er... Vi være millionær med quizzer eller lort? Nu spørger dig lige mit spørgsmål hurtigt. Peter havde 3 børn. Hver det barn havde en hund og en kat. Den ene kat var resisteret. Hvor mange geder havde han? Mads og Lars, du tror bare ikke kraftigt med det der. Hvem vil lære at pisse? Altså, hvad fanden sker der med jer? Det var et trick spørgsmål. Alright, drenge, i hvert fald var det video, jeg håber virkelig, virkelig, virkelig meget kunne lide den. Som I ser, så gik jeg altså i GTA, den lidt kriminelle vej, hvilket ved man aldrig, hvor bringer hen. Det kan være, der kommer flere videoer i fremtiden med det. Men i hvert fald, hvis I gerne vil se mere af i fremtiden, så glem at smide stort like. Hvis du er ny på kanalen, så glem heller ikke at subscribe. Det er altså kæmpe stor pris på. Hvis I ikke er subscribet til min masse godt lige på kanalen nu, der ligger link øverst i beskrivelsen. Lige skal du subscribe til den, fordi jeg er altså under 2.000 subs væk på den kanal for at ramme 100.000. Så har jeg 2 kanaler med 100.000. Det kunne være sindssygt. I hvert fald, tusind tak for at I så med det alle sammen, og vi ses bare i næste video. Vi ses alle sammen. Hej.